Marie er aktuar og arbejder hos Codan Forsikring. I dag skal hun beregne, om Codan har sat nok penge af til at betale de kunder, der var ramt af skybruddet i 2011. Jeg sidder nu og kører et program, som jeg udviklede i samarbejde med en kollega. Programmet det kan automatisk give os et bud på de samlede omkostninger. Og jeg er meget spændt på at se, om den seneste måneds udbetalinger er i tråd med det bud, vi gav i sidste måned. Lige nu sidder jeg og kigger på en graf, og jeg kan se, at de udbetalinger, der er sket, er lidt højere end det, vi rent faktisk havde regnet med. Men jeg tror, der er en god forklaring, så jeg vil prøve at diskutere det med en kollega. Og jeg ved, at han kan give mig en update på, hvor langt de er nået med at udbetale erstatninger for de her skader. Jeg hedder Marie, jeg er 26 år gammel, og jeg har en kandidatgrad i forsikringsmatematik. Det vil sige, at jeg er uddannet aktuar, og jeg arbejder her i Codan Hus i København. Jeg arbejder i den del af aktuariatet, der hedder reservering. Det er mit job at sætte tilstrækkeligt med penge til side, så vi kan leve op til fremtidige forpligtelser over for kunderne. Som I kan se på grafen her, så er der sket den her udbetaling på skybrudsskaden den seneste måned. Så vi ligger altså lidt under. Men jeg har fornemmelsen, at du, Lars, ved lidt mere om, hvad der er sket her, om der er en god grund til, at udbetalingen den seneste måned har været højere, end vi forventede. I forbindelse med skybruddet har jeg været med til at udvikle et værktøj, som simpelthen er opstået, efter vi har set flere og flere ekstreme vejrbegivenheder, og vi simpelthen er nødt til at kunne håndtere dem mere automatisk og effektivt. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at ændre noget. Det er super, så holder vi fast i det. Jamen, jeg synes, det gik godt med, jeg fik den information fra Lars, som jeg kunne bruge til at sige, at jeg synes, det er fornuftigt, det vi har lavet, og vi holder fast i vores bud og vores værktøj der, det fungerer, som skal. Jeg synes, det er rigtig spændende at arbejde som aktuar, for jeg kan se, hvordan alt det, jeg har lært på studiet, alle de former, alt det matematik, vi har været igennem, hvordan det bliver brugt uden virkelig verden til at skabe forsikringer. Og nu kan jeg så sende en mail rundt til alle dem, der er interesseret i den samlede omkostning af skybruddet. Og jeg tror, at vi er glade for at høre, at vi holder fast i vores estimat. Og det føles jo godt, at vi har regnet rigtigt første gang. Og vi er sikre på, at der nu er penge nok til at udbetale de erstatninger for de skader, der skete under skybruddet. Så det er dejligt.